Ny video, og den her har jeg glædet mig til at lave, fordi at den markerer også et forløb, jeg har haft med en lejer, som skulle sættes ud via fogedretten. Jeg besluttede mig fra starten af, at jeg gerne vil lave en video omkring det, men det kræver så lige, at forløbet er slut, før jeg kan lave den. Det er det nu, så den her video markerer altså afslutningen på et forløb, som jeg har været rigtig træt af. Som nævnt, vi skal tale lidt om, hvordan man kommer af med en lejer, som ikke vil fraflytte frivilligt, og jeg tager udgangspunkt i min egen oplevelse her. Fortæller lidt om de fejl, som der er lavet undervejs, og ja, hvad koster det, hvor lang tid tager det, og sådan nogle ting der. Det er meget rart at vide, når man ikke har prøvet det før. Så det hele starter med, at lejeren ikke betaler husleje. Og det sker ofte, så er det en forglemmelse, eller de går over til 14-dagesløn, eller noget andet og sådan noget. Så jeg gør det, at jeg sender et påkrav, og påkravet siger jo egentlig bare, at det her mangler at blive betalt. Det skal betales inden 14 dage, og hvis lejer så ikke betaler, jamen, så kan lejemålet så blive ophævet. Lejer er sådan relativt nem at kommunikere med, og fortæller, at ikke har nogen penge. Man siger, nu er der i hvert fald 14 dage, så du simpelthen kan løse det. Og der går 14 dage, og lejer har ikke løst det. Jamen, så siger jeg så bliver lejemålet ophævet, og du skal være fraflyttet inden 5 dage. Der er sådan en, man skal sætte en frist på sådan en rimelig tid, men det er heller ikke flere måneder, så jeg mindes, det var 5 dages frist, der var på det. Og så sker det lidt overraskende, at lejer nægter at fraflytte. Jamen, så siger jeg, så skal du betale husleje. Jamen, det kan jeg ikke. Okay, så vi står i en situation, hvor du gerne vil blive boende, men ikke kan betale husleje. Jamen, hvad gør man så? Jeg må jo ikke gå op og banke døren ind og smide lejers ting ud på gaden. Jeg må ikke sådan fysisk chikanere lejer. Luk for varmen, eller luk for vandet, eller luk for strømmen, eller hvad man nu kan finde på at gøre. Så det eneste rigtige at gøre, det er egentlig at få foden til at sætte lejer på gaden. Og jeg kontakter en advokat, som ser på sagen, og vi sender tingene ind, betaler fogedgebyr. Og det første, fogeden gør, det er at afvise sagen. Og problemet er, og det havde jeg måske luret lidt, og alligevel ikke, at det påkrav, vi oprindeligt sendte, det indholdt ud over at konto varme og husleje, så indholdt det nogle gebyrer fra sidste gang, at lejer var i en situation, hvor lejers lejlighed skulle opsiges og med ophævelse og sådan noget. Lejer fik så betalt pengene via kommunen, og vi aftalte, at lejer betalte de omkostninger, jeg havde til advokat dengang, og så fik så lov til at bo i lejemålet fortsat. Og de var jo så ført på til betaling, til husleje, og lejer betaler selvfølgelig ikke de omkostninger, som egentlig var betinget for, at lejer kunne blive boende. Så det påkrav, der blev printet ud, jamen, der står et advokatomkostning på omkring 1000 kroner. Og det siger fogedretten så, jamen det er ikke et lovligt gebyr, og det ligger på et påkrav, så det er ugyldigt. Nå. Men så er det jo start forfra med et nyt påkrav og en ny ophævelse. Så det, her der går lige 20 dage ekstra eller noget stil. Der skal gå 14 dage fra påkrav modtaget, til du kan ophæve lejemålet. Og lejer betaler selvfølgelig stadigvæk ikke, men har fået lidt længere tid. Så bliver der sendt en ny ophævelse afsted. Det næste, der så sker, det er, at fogedretten. Og man skal bare huske, at hvis det her ikke spiller 100%, så afviser det bare sagen. De stiller spørgsmålstegn til de tidsfrister, der er, fordi de kan se, at datoen for påkravet er et eller andet dato, og datoen for ophævelsen er en anden dato, og de ligger sådan relativt snævert. Og det eneste, de forholder sig til, er, har lejer haft modtaget påkravet og fået 14 dage til ligesom at løse det her. Så hvis det viser sig, at PostNord først har leveret påkravet en dag for sent, så har lejer kun haft 13 dage til, at til ophævelsen er blevet sendt. Og så skal det laves om. Til mit held, så er alle de her påkrav osv., de er sendt via rekommenderet post, så vi har dokumentation for, hvornår lejer har modtaget påkrav, hvornår lejer har modtaget ophævelsen. Og der var præcis 14 dages frist, så det er kørt super snævert. Det er jo et proper, hello proper, som har stået for den del, kørt super fint. Og det er jeg rigtig glad for, at vi ikke skulle ud i endnu en omgang start forfra, fordi at der er en eller anden dags frist, der mangler i hele det forløb her. Så fogedretten accepterer det her, og de berammer så en udsættelse, hvor de kommer ud fysisk og fjerner lejer. Og det fungerer på den måde, at fogedretten samler sager sammen. Det er jo lidt ligesom, hvis du bestiller pizza ned fra den lokale pizzeria, så samler de også en 5-6 bestillinger, før de sender pizzachaufføren afsted. Og det gør fogedretten også her. De finder en dag ude i fremtiden, og så samler de alle sager, og så kører de ellers på tur med flyttemænd og låsesmed og taxa og sådan noget. Og til mit held, så var den dag, de fandt, relativt tæt på den dag, hvor vi ligesom havde fået accept fra, at de ville tage sagen ind. Men jeg kunne godt have risikeret, at der måske skulle gå 2 måneder fra, at,
vi ligesom får godkendt det her, til de berammer et retsmøde på adressen. Jeg mener, at der gik 3 uger eller noget den stil der. Så det var meget fint. Og der Leia bliver selvfølgelig informeret omkring det. Retten kontakter hende og fortæller, at det er situationen, og den dato kommer vi ud og flytter den ting. Og Leia har jo ikke noget respekt for mig og for min ophævelse, men i det mindste er det respekt for fogedretten. Så der sker det, at dagen før, der får de fat i en container og får flyttet alt deres lort ned i den, og så er de egentlig væk dagen efter. Og det er jo fint, det er jo hele formålet med det her. Som jeg ser det, lidt ligesom med førstehjælp, stands ulykken, og ulykken den er så længe, at Leia er i lejligheden, så er der en ulykke, fordi så genererer den ikke lejeindtægt. Så nu har vi fået stands ulykken, Leia er væk. Hvis vi lige prøver at zoome lidt ud og ser på, hvor lang tid, hvor lang tid går der fra Pokra og sender afsted til Leia er sat på gaden. Hvis vi lige fjerner det her med, at jeg ligesom skulle igennem et nyt Pokra og en ny ophævelse, jamen så er vi ude i noget, der ligner 3 måneder, 2,5 måneders tid. Og nærmere 3 måneder med det her på. Og man kan godt risikere, at det måske er 4 måneder, der er 5 måneder fra, du sender påkravet, til fogedretten har berammet et møde på adressen, fordi de netop samler sagerne sammen, og de kan være presset, og der skal også være noget corona, så det, ja, der kan være 1000 ting. Og hele det system, det er egentlig beregnet til at nøse omkring lejerne, og det er egentlig bare et meget, meget svært redskab, som udlejer at benytte. Og det er jeg fået syn på sagen, for jeg har sgu førhen taget det sådan lidt nøje med påkrav ophævelse og sådan noget. Det er egentlig, jeg ved, det har fungeret rigtig fint at bruge proper, fordi de sender nogle ting og sager afsted, som er afstemt med advokat, og de har deres system til ligesom at håndtere det. Hvor jeg godt måske kunne have sendt en ophævelse eller påkrav om fredagen, selvom det egentlig først måtte være sendt om mandagen. Det har så aldrig været noget problem, for vi har aldrig kommet så langt her. Så min store pointe i det her er, at når du går i gang med et forløb, der hedder at sætte en lejer ud, som tydeligvis ikke kan og vil betale, så skal du have 100% styr på alt det her. Alt omkring påkrav, ophævelse, advokat er en rigtig god idé at involvere også. For det er et meget, meget snævert system, du skal navigere ned af, og lige så snart du træder lidt til siden, jamen, så bliver du slået tilbage til start, og så er det forfra. Så ja, men 2 og 4-5 måneder tager det sådan cirka. Det er jo så 2 og 4 måneder, hvor du potentielt ikke får noget leje ind. Hvis vi så kigger på forløbet efter lejer er sat ud, så skal vi lige gøre status. Nu er ulykken stoppet, og vi ser, hvordan det ser ud. Jeg har haft 3 måneders tabt husleje, og det kunne nemt have været 4. Grunden til, at det ikke er 4 i det her tilfælde, det er fordi, at fogedretsmødet er berammet til den 12. november, mener jeg det er, og der er lejer så ude. Jeg når så at finde en lejer, som flytter ind 1. december allerede, altså på 20 dage cirka. Hvis jeg ikke har fundet en lejer til 1. december, jamen, så har det været endnu en måneds tomgang, og så har det været 4 måneder, som har været tabt lejefortjeneste. Altså lejer skal jo egentlig dække for lejer sat ud, og så 3 måneder frem af den husleje der, fordi at det her opsigelsesvarsel stadig er gældende, men med sådan nogle mennesker her, ressourcesvage mennesker, som ikke har midler og nogen som helst, mulighed for at betale, jamen så er det ligesom at klippe en skaldet, det kan man ikke. Det kan godt være, at du har krav på 50.000 kroner for den person, men du kan ikke presse nogen penge ud af nogen, som ikke har nogen penge. Så det handler egentlig bare om at få indsnævret det økonomiske tab nu, og få genudlejet den her lejlighed så hurtigt som muligt. I lejemålet var faktisk afleveret relativt fornuftigt i forhold til alle de andre skrækhistorier, hvor det er fyldt med lort og skrald, og man skal have flere container ud til at fjerne det. Så havde lejer fået fjernet sine ting på nær de store ting. Det var en sofa og nogle skabe og sådan noget, som lejer ikke kunne evne at bære ned. Og det er jo så ærgerligt, dem har jeg så på meget, meget fin måde bortskaffet. Så det tog lige et par timer at få det båret ned til stor skrald, og så er det væk. Så er der jo så også noget manglende standsættelse, og i det her tilfælde, fordi det var et lejemål, jeg havde overtaget fra en anden udlejer, hvor der ikke havde været lavet indflytningsrapport, så havde det været svært at komme og sige, at den skulle være nymalet og sådan nogle ting der. Så det er ikke rigtig et tab i den her forbindelse, men det kunne det potentielt have været, hvis det var en anden lejlighed, hvor jeg havde malet og sat nystandsat, og så skulle nystandsat den igen for min egen regning. Så var der noget rengøring. Det var ikke så slemt, men lejer havde forflyttet sin ting, men har ikke fået støvsud eller tørre flader af, så der blev brugt nogle timer på rengøring, ja, og som nævnt, flytning af lejers ting.
Der var en enkelt skade forresten på lejemålet, og det var, at den ene dør var smækket ud af karmen. Der er boet en eller anden hisseprop på et værelse, som har kommunikeret med hinanden ved at smække meget hårdt med døren, så døren var faktisk slået ud af karmen. Jeg vidste egentlig godt, fordi at underboen havde på sidste måde ringet og fortalt, at der var meget støj op fra lejligheden, og jeg kunne høre, at der blev smækket meget, meget hårdt med døren, så hårdt, så jeg faktisk var nervøs for, at det påvirkede, kunne give skade og sådan noget. Og ja, den nervøsitet, den blev bekræftet i, at døren eller karmen var smækket ud. Men det kunne heldigvis banke sammen igen og skrue sammen, så større problem var det ikke. Så har der selvfølgelig været en omkostning til advokaten, og fodgebyr og låsesmed. Det koster 3.000 kroner at få advokaten til ligesom at køre det her sag, men hvor vi altså ikke er ude på dagen og sætte lejer ud, fordi jeg nåede at kalde sagen tilbage. Fodgebyret er 700 kroner, og låsmeden skulle have 700 kroner også. Jeg kunne aldrig helt finde ud af, hvorfor låsmeden skulle have penge også, men det er nok noget med, at de ikke nåede at blive afmeldt, eller hvordan det var. Hvis den ligesom var kørt til ende, og vi fysisk skulle have været ude og fjerne lejers ting, så foden kommer ind af en taxa, som man skal dække. Der er så låsesmeden, så er der nogle flyttefolk, der ligesom tager tingene og fjerner dem, så der vil være kommet ekstra omkostninger på. Så det var meget fint lejer trods alt fraflyttet dagen før, så jeg undgik det. Og herudover, så næsten det vigtigste, det er, at du bruger en masse tid og en masse frustrationer på sådan noget her. Og min læring, ud over det med, at der skal være 110% styr på alt omkring krav, påkrav, ophævelse, formkrav, regler osv., det er, at ikke lade frustrationerne påvirke en for meget. Fordi det er irriterende, at man føler sig bedraget, snydt, når der er en lejer, som tydeligvis ikke overholder sin aftale og egentlig kender det her system ud og ind og ved godt, at de kan trække den til dagen lige før, at foden kommer, og så er de boet gratis i 3-4 måneder. Og så kan de så fortsætte det hos en anden udlejer, medmindre den udlejer tjekker RKI, for hvor lejer så er registreret nu på grund af det her. Så kan de egentlig fortsætte den her mølle igen. Så mit tab beløber sig til 25.000 kroner. Jeg havde jo 20.000 kroner cirka for leje i form af forbetalt husleje, depositum, og det er selvfølgelig inddraget. Men med alt det overstående, så har det været et nettotab på 25.000 kroner. Det kunne være meget værre, og det kunne selvfølgelig også have været bedre. Men jeg er fint tilfreds med at have solgt den på den her. God læring, trods alt, omkring den del af systemet, så nu ved jeg det til en anden gang. Og ja, så det var lidt omkring min oplevelse med fodretten og sætte en leje ud. Spørgsmål, så stil dem hernede, så tager vi den derfra. Og så ja, vi ses i en anden video.